Der skal de da også i skjule. Ja. Nu kommer Mette. Ja. Hvor gammel er hunden? 5. Oh, ja. 5,5 eller sådan noget. Ja. Så er det fordi... Eller Lillebjørn. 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 Hun stopper i ham igen. Hun har pænne bævelse. De vil også være færdige her, eller ikke? Nej, de er faktisk det meget. Du er lige særlig, vi kan sige for tid. Nu var den først. Jeg håber altså ikke, at vi kommer tre, når vi faktisk kommer i slut. Hvad skal du op? Jeg har været oppe i rally. Nå, okay. Men altså, det er jo længe siden, ikke? Fordi vi er nødt til at tage det færdigt. Ja. Så vi kan få vores samtale. Hvor mange der også ind i rally? Normalt, så kan man afslutte til frokost, og så får... Er du champion? Nej, jeg håber på, at vi skal opkaste i dag. Ja. Ja, for hun mangler en. Ja. Og det er jo... Ja. Hold op, der er en, der kan råbe højt derovre. Det er sådan noget, jeg gider altså ikke syge på. Jeg gider ikke banke på altså alt sejlet. Jeg har været sammen med min mand, der arbejder på teater. Ja. Og så har han sidste udenlandsrejse, at han var med på. Det var til Japan. Ja. Der kom jeg med. Ja, okay. Det var sådan en fantastisk gave. Ja. Men altså, det var også spændende. Meget spændende. Ja. Ja. Det var også fordi, at hans mestres kone var jo også med. Så vi var jo også super damer, og vi var selv afsted, ikke? Rundt på egen hånd, så kunne de andre knokke med deres. Ja, det er skønt. Og så de havde en fridag, så kunne vi jo vise dem, hvad vi havde. Ja, ja. Ja, det var så lov at prøve. Så det var en spændende sted at komme. Men det var jo også lige starten af maj måned, så der var ellers over. Det er jo skønt. Altså, jeg synes, man er jo fuldstændig død de fleste timer på dagen, men der er så varmt, at man kan jo ikke lave noget. Og det er ikke holdt ud at være i skyld. Nej, og så skal man jo leve om dagen. Nå, er vi jo heldige at få et par år siden. Der var også varmt. Ja, det er rigtigt. Her på en måned siden, der tog vi jo til Paris. Ja. Og der
var vi jo heldige med vejret. Det var dejligt tørre vejr og solskin. Ja. Men det var ikke overskridt. Det var sådan, at vi også startede med at vågne. Ja, for mig er det besværligt til at holde i det. Jo, altså, du får lyst til at gå mere. Ja, 20 grader, det er fint. Og så kan jeg ikke have mere. Nej, det er næste uge måske. Jeg hører dig jo sammen med form og sådan noget. Der kan vi jo slet ikke høre det i dagtiden. Jeg hører dig, at jeg er den første formiddag. Hun er også ikke kigger over hedeslag. Det foregår først og meget. Hører du? Ja, det gør det. Så, det vil sige, at jeg godt lige går det. Jo, det er der også. Du kan også gå til. Jo, du kan godt gå til. Jo, der er også klasser. Altså, der er også forskellige klasser. Der er europamesterskaber i det. Det hedder så Continental, og der er jo World Trial og jo, så det er der også. Det er jo meget, der foregår sådan inde på hunden efterhånden. Så er det også golffans. Ja, hele World Trial. Kan du huske, at vi så det på golf? Ja, ja, det var så fantastisk, var det ikke? Der var det jo heller ikke kommet rigtigt frem. Det var fandme også flot, da vi så det i Roskilde. Ja, da Annette. Ej, hvor var det flot. Annette, der går. Ja, ja. Den bakkede mindst 20 meter ved den her, så det var... Ej, den var simpelthen... Det var så en opvisning, da vi var færdige med prøver og det hele. Ja. Det var også dejligt, vi kunne vakse dernede, ikke? Ja. Ja, okay. Og så var hun der den der år. Ved du hvad, det har altså også været der i år? Det var sidste år i Nødborg Vejle. Det var rigtig spændende at se. Roskilde? Ja, bare det i hvert fald. Det var spændende at se. Det må jeg lige måske. Ja, hun er også, rigtig dygtig til de der. Jeg træner også op på hende. Altså ikke hele rødt til musik, men altså... Rally har jeg trænet lidt hos hende, og så trænet jeg med en vand, ikke? Eller? Ja. Men hun har jo det der med, så skal hun lige vise. Så skal hun lige vise. Ja, ja. Så husker lige, og så bare jeg lige, og så kommer jeg rundt derovre. Og så prøver jeg at få sin egen vis. Ja, ja. Det er nok også ikke lige... Det er nok ikke lige det, jeg vil kaste mig over. Det er ikke noget rigtig. Nej. Men jeg startede, da jeg havde Freja, der startede jeg jo... Jamen, der havde jeg jo også Freja dengang. Ja. Ja, det startede jo ude hos Hanne og Annette. Ja. Bagsvær. Bagsvær? Ja, der var Hanne ikke engang. Ja, du filmer ham sådan noget? Nej. Så, ja, så vi har styr på, hvad han laver. Ja, altså det er jo Hillerød. Det er jo utroligt til Hillerød. Jeg synes, hun er kommet rigtig god for indbetalt, og så kan jeg godt lide hende. Altså, det er jo begge dele. Der er et monsterspring, altså, fra MP3 til MP3. Og jeg vil sige, der er også meget, meget, meget færdigt. Det er bare lidt.